da jeg blev hjemsendt, så blev jeg jo, så fik jeg jo en stilling som skovfogedassistent for en ældre skovfoged, der var på Gråsten. Og den lå så uheldigt, den støder til den gamle motorvej 10 i den vestlige ende, og så helt ned til Flensborg Fjord. Og når der de allieredes bombetogter mod de tyske byer begyndte, der var det jo næsten nat efter natten, måtte vi gå i kælderen på grund af overflyvningen, og ikke fordi de ville kaste deres bomber på dansk område, men tyskerne satte natjager imod de her bomberangreb fly, og når de så fik sådan en maskine skilt ud af flokken, så for den maskine kunne klare sig i hurtighed imod jægeren, så var de nødt til at smide deres bombelast, og det kom. Det var jo på mor og fod. Så derfor blev man opfordret til at gå i kælderen, fordi man vidste aldrig, hvad der skete. Og vi fandt der, eller der faldt der to flyver ned i skoven, hvor jeg arbejdede. Og det ene tilfælde, det var ret grælt, fordi maskinen eksploderede i luften og gik ned. Og skovfoden, som jeg var assistent for, han var i København. Så var jeg nødt til at gå ud, fordi der var noget, der brændte i den ene af plantagen. Og det var midt om natten, så jeg tog min cykel og kørte derud. Men da jeg kom derud, så jeg kunne ikke komme derhen, for der tyskerne havde allerede afspærret adgangen. Og så gik jeg 8 dage, så fik jeg den opgave, at der skulle plantes noget til ude i den vestlige ende. Og ja, skoven, jeg havde 18 mennesker. 16. 8 mænd og 8 piger, plantekoner. De gik og plantede derude. Og mens det skete, så kom der en skovarbejder hen og lidt rystet, og så siger han, at der ligger en mand derinde. Hvad gør der hen? Det var sådan en af flyveren. Han lå jo død derinde, og han var kommet ned uden faldskærm. Og det, så skulle jeg om og have fat i landbetjenten, for det var noget, han skulle tage sig af. Så jeg ville gå op til at holde bigro for at ringe til betjenten. Og da jeg gik om vestkanten af skoven og kommer forbi en grusgrav, så lå der også en flyver, der havde ligget der i 8 dage, og han havde fået faldskærm på, men var gået ned, og i faldet, der havde han fået hovedet knust imod en stor sten, der lå dernede. Jeg fik ringet til landbetjenten, og han kom der, og vi
Men vi ville ikke gøre noget ved lignende, før tyskerne kom på. De skulle ikke komme med nogle beskyldninger om, at vi med sådan noget. Så lidt efter, så kom der først en officersbil, og så kom der en lastvogn, og så et spænd heste. Og hestene, de blev spændt for kisten, som de her lig, de blev smidt op i og trukket ud op på lastvognen. Men der fik vi også lidt, fordi de tyske soldater, der var med inden for at lægge den engelske flyver op i kisten, de lavede jo grin med dem. For eksempel, da vi tog hans legitimation op, så var der et billede af et pigebarn, der lå i den bog der. Og så grinede tyskerne, og så sagde de, nu kunne hun da få lov til at græde øjnene ud. Og sådan var de var meget brutale der. Så da de trak eller kørte ud med, eller slæbte kisten ud med hestene, så sad der et par tyske soldater op på kisten og hamrede hælene ind i kisten, og ligesom de red på en hest. Men så skete det pudsigt, at de der 18 skovfolk, som jeg havde derude, de gik pludselig ind i et optog bagefter kisten. Og nogle af konerne, plantekonerne, de græd. Og kaptajnen, den tyske kaptajn, han gik bagefter. Og han kunne jo nok se det her, det var ikke godt. Og så pludselig så råbte han holdt, og så blev de befalet til at kravle ned ad kisten. Og han kom så hen og sagde undskyld til mig, for at jeg havde gjort det der. Men betjenten var rasende, fordi han havde været med i Første Verdenskrig, og han kunne ikke se, at der var nogen som helst undskyldning for den opførsel. Så han sagde direkte til kaptajnen, at det var noget svineri.